Ja, hallo, hvem er det nu? Ja, det er Gabriel. Far er død. Gabriel og Elias. Jeg er ikke jeres biologiske far. Jeres rigtige far hed Evilio Thanatos. Evilio Thanatos, pioneren inden for stamcelleforskning, bosat på øen Ork. Lever han stadigvæk? Evilio, han er jo lidt af en legende på øen. Han bliver 100 til næste år. Der tegner sig altså et klart tydeligt billede af en meget sky og reserveret. Han siger også, at vi alle sammen er brødre. Ja. Så, nu kommer der en! Jamen, der er slet ikke nogen af dem, der har den samme mor. Selvfølgelig er alle sammen ikke døde i barselsseng. Har I overhovedet haft nogen uddannelse? Hvad er det, æsling? Det er jo sådan lidt dejner, kan man sige. Men jeg vil gerne tale med vores far nu. Evilio? I må ikke forstyrre ham. Der er et eller andet fuldstændig galt her. Elias, så er det nu. Hvis du rører første ting en gang til, så rører du direkte i buret. Er det forstået? De hører til på et hospital. Du kan sgu da ikke bare sådan stikke af fra din familie. Der skal ske nogle forandringer nu. Hvor er det rart at se, at I har fundet ud af, drenge. Nu bruger vi så ikke penge på psykolog i vores familie. Vi slås for det. Det er fandme godt. Tak. Er det kælderen, hvor far lavede sin forskning? Fordi der må vi gå ned. Hvad fanden foregår? Vi er alle sammen tosset op i hovedet. Ja, det ved jeg godt. Men vi er dine brødre.